Daniel, først og fremmest velkommen til Herning. Du har nu spillet din første ligakamp med Blue Fox. Fortæl os lidt om den oplevelse. Det var en meget stor oplevelse. Jeg var vant til første division derhjemmefra, så det er klart en stor oplevelse at prøve med de store drenge. Det var et møde i første træningskamp mod Esbjerg. I vandt kampen 1-0, og det bølgede lidt frem og tilbage, men man gik det mest ud på at følge hinanden lidt på tænderne og lære hinanden at kende efter sommerpausen, eller hvordan? Jamen, som sagt, vi er jo nye spillere alle sammen, og man skal lige i gang her til at starte med. Men jeg synes, altså, nu er vi alle sammen med nye spillere, for det meste, så synes jeg faktisk, vi gjorde det rigtig godt i dag. Ja, som du siger, det var meget bølgende, men overall, der havde vi hele kampen, synes jeg. På torsdag, der er det tid for næste træningskamp, og den her gang, der får vi jo besøg af tyske Lauritzer Fische. Hvordan ser du frem mod den kamp? Jamen, som sagt, jeg kender ikke holdet, men det bliver selvfølgelig en endnu større oplevelse, det her. I det er et meget bedre hold, så det ser jeg meget frem til.